Hej, jeg hedder Kasper Langberg, og det her er min ugentlige video, hvor jeg fortæller lidt om, hvad jeg går og laver i lokalpolitik. Og jeg har taget Alvin med her. Værsgo. Ud på tur. I dag ned til Virum Skole, fordi jeg gerne vil tale lidt om vores folkeskoler her i kommunen. Vi har generelt nogle gode folkeskoler, men vi har haft et gevaldigt efterslag på vedligeholdelsen på skolerne. Så derfor så har vi brugt temmelig mange millioner de senere år på at renovere skolerne. Men vi er langt fra i mål med de skoler endnu, som I nok vil vide, så er der store projekter i gang rundt omkring. På Virum Skole her, der har vi skiftet vinduer ud blandt andet og fået ventilationsanlæg. Men der er stadig ting, der skal gøres, og derfor så har vi afsat 5 millioner til legepladser, så vi kan få nogle tidsvarende og gode legepladser til børnene her. Og vores klub herovre, som har boet i midlertidige lokaler, flytter over i bedre lokaler herovre i den gamle tandpleje. Så vi er godt på vej med det, men der er bestemt også ting, der stadig skal gøres. Ha' en god dag.